Der var engang et hus, og i det hus boede der en pige og en dame og en mand. Ved siden af lå der et andet hus, helt magen til. Og derinde boede der også en pige, som var hendes bedste legekammerat. De to piger legede sammen hver eneste dag. Pigerne havde fundet et skab oppe på loftet hos den ene af dem. Skabet viste sig at være et rigtigt trylleskab, som kunne trylle dem lige derhen, hvor de ønskede sig at være. Men det vidste de voksne ikke noget om. Hej, hej. Hvor skal vi trylle os hen i dag? Jeg kan godt tænke mig ud for en rulleskøjtebane. Okay. Men kommer du så over hos mig? Jeg kommer nu. Ja, ja. Vi er en rulleskøjtehal. Ja, prøv at se, der ligger allerede nogen på rulleskøjte til os. Kan du godt finde at rulle? Ja. Skal vi tage den på? Jo. Vi leger først fangleg. Det var sjovt at løbe inde i hallen. Drengene var hurtige til at løbe, da vi spillede hockey. Vi prøvede også at stå på mål. Det der var svært, at løbe i zigzag. Skal vi lave noget rigtig sjovt. Vi skal lave et lokomotiv af roulade. Og så lige sådan en tandstik her. Dut. Dut. Så kommer jeg hjul på. Det er sådan nogle chokoladedimser. Sådan der. Agnete, jeg synes altså, der mangler nogle vogne på det der tog. Det gør der også. Så laver vi nogle vogne, ikke? Skal vi ikke lave den til to? To vogne. Sådan. Og ved du, hvad jeg så gør? Jeg vender jeg den om. Sådan. Sådan. Smart. Ligner det så ikke sådan nogle godsvogne? Det kan godt ligne sådan nogle. Der kan være ting oveni. Og hvad mangler der for, at det er en vogn? Hul ned i, måske. Ja. Måske. Måske skulle man lave det til min fødselsdag også, når jeg har fødselsdag engang. Ja, det synes jeg er en god idé. Ja, så alle gæsterne kunne lige få et bid af et tog. Så er det en rigtig godsvogn. Ej, den ser flot ud nu. Ja. Det var vel lige en til. Det ligner næsten allerede tog. Skal der være mere på toget? Der skal hjul på alle sammen. Nå. No. Nej. Ikke? Ellers så kan det jo ikke køre. Nej, ellers kan det ikke køre. Så har jeg hjul på. Nu har jeg snydt lidt og kun taget hjul på ydersiden der.
Er der ikke skorsten på sådan en gammeldags lokomotiv? Så tager vi den her. Hvad for en farve skal jeg tage? Den blå. Den blå. Den blå. Så hænger alle vognene sammen. Sikke et tog. Har du nogensinde set et tog komme med vognene fyldt med lakridskonfekter? Aldrig med lakridser. Så kan vi fylde vingummi i de to der, ikke? Hvor hurtigt kan sådan et tog køre? Det kan køre meget hurtigt. Hvor mange kilometer kan det køre på en pose slik? Jeg tror faktisk, at jeg vil gå ud og bygge mig en sæbekassebil. Det synes jeg, der var en rigtig god idé. Ja, sådan en med hjul og farter det hele. Ja, så har jeg lavet et tog, så laver du en bil. Okay, så går jeg ud og laver en bil, ikke? Så ses vi, når vi skal spise den. Du kan tro, at jeg kommer. Hej hej. Hej hej. Så jeg har fået en ny bil. Den er flot. Ja. Hvor kom den fra? Den kom fra Mexico. Men nedad. Den er lavet af lær. De er gode, dem der lærer den. Ja. Det må være meget svært. Mm. Men hvis de kan lave, så kan vi da også lave en. Skal vi ikke prøve at lave en? Jeg vil nu ikke lave en bil. Jeg ved ikke, hvad jeg vil lave nu. Nej, det ved jeg heller ikke. Jeg tror, jeg vil lave en sæbekassebil. Gad vide, hvad det er, Dylan laver. Det her er sædet. De to runde sorte ting er hjulene. Så mangler den bare to hjul til. Så er den ved at være færdig. Så lige et rat på, så han kan styre bilen. En sæbekassebil? Jo. Hvordan vidste du det? Det kunne jeg bare gætte mig frem til. Og det er den barnår. Mm. Her er min sæbekassebil med chauffør og min jordbær-robotbil. Her er Dylans barnevogn. Skal vi ikke gå ind i stuen? Okay. Olas nye autobil kører i timen 20.000 mil. Kør ordentligt! Er det ikke en fin bil, jeg har, Aske? Jo vist, den er rigtig flot. Den kan køre helt hurtigt. Pas på der! De kører altså ikke særlig godt, de der. Men jeg kan ikke rigtig køre nogen steder rigtigt. Men jeg har set, hvordan man kan lave en rigtig sæbekassebil. Så sådan en har jeg tænkt mig at lave i dag. Med rat og gear og motor og hjul og sæder og det hele. Rigtig god en, så det vil jeg lige lave. Så kan du komme med ud og køre en tur. Når man skal lave en bil, så er det vigtigt, at man har de rigtige ingredienser. Ligesom at lave mad. Så skal man bruge nogle hjul. Og det er dem, man kører på. Og så skal man bruge et rat, og sådan et har jeg. Så skal man bruge et sæde. Det har jeg også. Og en hammer til at samle bilen med. Og nogle pinde og snore og alt muligt, men jeg har det hele. Så i dag skal jeg lave en bil. Man skal have hjulene af. Og det kan man godt
en drillepind. Sådan. Nå, så skal vi lige have banket den der på der. Sådan. Så skal man bare sætte hjulene på. Nu kan man næsten begynde at se, at det kan blive noget. En lille bil eller en stor bil. Lige der omkring. Så skal der bankes og hammers. Og så er det også altid en god idé at lige huske, at der ikke må være nogen søm, der stikker ud over, så man kan stikke sig på dem. Så er det næsten klar til at putte hjul på. Men man skal først bore et hul med en boremaskine. Ja, nu er du vel forsigtig og passer på. Ja, jeg skal nok passe på. Agnete har sagt, at jeg skal passe meget på. Og det er også hendes boremaskine, som jeg har lånt. Det er den her. Røde og grønne. Ligner lidt en pistol. Nøj. Så skal man passe på at være meget forsigtig, fordi, og det skal være lige i midten, så skal man bore hul. Oj. Den der huller. Så var der hul. Man kan kigge lige igennem det hele. Prøv at se. Så skal man have sat dem fast. Og det her, den skal man bruge nede på brædderne. Sådan, det var forhjulene. Hvad siger du så, Aske? Er jeg ikke allerede kommet langt? Jo, nu er det der begyndt at ligne noget. Ja, man kan godt se, at det bliver til en bil. Bare vent. Så vender jeg lige kareten. Ah, baghjulene. Dem skal vi jo også på. Så har vi sådan set forenden, hvor man kan dreje. Og en bagende, den kan ikke dreje. Men vi skal jo have noget at sidde på. Et sæde. Og der bliver vi nødt til at sidde godt. Så først skal vi have en plade på. Sådan. Kan I se, det snart ligner en bil? En rigtig god bil. Men man kan ikke sidde på sådan et bræt, så får man ondt i numsen. Så vi skal lige have fat i et sæde. Så er den sørme klar. En rigtig racerbil, hva', Aske? Ja, men nu skal du bare vente og se. Jeg synes i hvert fald, den er fin. Men der mangler noget. Hvad er det, der mangler? Ja. Hvad? Hvad siger du? Hvad har du tænkt dig at styre med? Mit rat, jo. Så er den klar. Så kan jeg komme ud og køre. Så mangler jeg bare lige mit racerudstyr. Det skal man huske at have med. Og racerudstyr, der skal man huske at have sine briller. Sine racerbriller. Så man ikke får myg i øjnene, når man kører rigtig hurtigt. Og så skal man også have sine... Så skal man også have sine handsker. Sine motorhandsker. Det er nemlig, fordi det kan være koldt at være ude og køre racerbil. Og så skal man huske det allervigtigste. Man skal huske et butthorn til alle dem, der kører alt for langsomt, og når de skal til siden. Så skal man huske at have det med. Og så skal man også have halsterklæde på, fordi det kan godt blive rigtig koldt, og når det blæser ude på det store vej, så skal man kunne køre. Så er vi klar, og så skal vi bare have bilen ned. Så skal vi ud og køre. Øj.
goddag og farvel. Nøj, hvor kører han hurtigt? Jeg synes altså ikke, at min bil kører særlig ret hurtigt. Så måske skulle man lige se, få noget fart på, og karetten kører. Sådan, racerløbet førstepladsen er hjemme. Øv, nu holdt den stille igen. Skal man op og skubbe bilen? Og skubbe bilen på plads, så er det hele. Så må vi fart på, fart på. Ja. Karsten, min bil! Hvad siger du, Jip? Hæ? Jeg kunne godt tænke mig nogle vingummi. Nej! Jamen dog. Jeg siger, at min bil, den kørte mindst 2000 km i timen. Og det var lige før, jeg lettede op og fløj, så hurtigt kunne køre. Nej. Det er den bedste sæbekassebil, jeg har lavet. Nå, var det godt. Ja. Ej, så når du også lige at få lidt her. Top tune. Okay, det var godt. Hvad vil du have, Christian? Helle fra skorstenen. Helle fra skorstenen. Hvis jeg må få skorstenen, så vil jeg blive glad. Og Pia, I tager bare det, som I gerne vil have, ikke også? Værsgo. Så snupper jeg noget her. Så kan vi lige høre eventyr, ikke? Oi. Den lange romerrejse. Der var engang en hane og en høne. De gik og skrabede og pillede i jorden og var glade ved det, de der fandt at leve af. Men en pludselig en dag sagde hanen til hønen: "Nu vil jeg til Rom og være pave, og du skal være paveinde." "Vi mangler en vogn," sagde hønen. "Vist så," sagde hanen, og så skrabede den i jorden og fandt en gammel træsko. "Ho, ho, ho," sagde den. "Nu har jeg en vogn." "Vi mangler et par heste," sagde hønen. "Vist så," sagde hanen, og så skrabede den igen og fandt to mus. "Ho, ho, ho," sagde den. "Nu har jeg et par heste." "Vi mangler tømme og bissel," sagde hønen. "Vist så," sagde hanen, og igen skrabede den og fandt nogle tråde. "Ho, ho, ho," sagde den. "Nu har jeg både tømme og bissel." Og så satte hanen og hønen sig op og kørte. Snurr gik det hen ad vejen. Da de havde kørt et stykke, mødte de en spurv. "Åh, må jeg ikke køre med?" sagde spurven. "Jo," svarede hanen, "er vognen aldrig så lille og hestene aldrig så små. Det er jo bedre at køre end at gå. Sæt dig op bagpå." Så blev spurven deres stuepige, og de kørte igen snurr hen ad vejen. Lidt efter mødte de en krage. "Åh, må jeg ikke køre med?" sagde kragen. "Jo," svarede hanen, "er vognen aldrig så lille, og hestene aldrig så små. Det er jo bedre at køre end at gå. Sæt dig op bagpå." Kragen blev deres kokkepige, og så gik det igen snurr hen ad vejen. Et stykke henne mødte de en ravn. "Åh, må jeg ikke køre med?" sagde ravnen. "Jo," sagde hanen, "er vognen aldrig så lille, og hestene aldrig så små. Det er jo bedre at køre end at gå. Sæt dig op bagpå." Ravnen skulle være deres bryggers pige, og igen gik det snurr hen ad vejen. Et stykke fremme stod en ræv ved vejkanten. Den spurgte, hvem der ejede det fornemme køretøj. "Det gør jeg," sagde hanen og kroede sig. "Hvor skal du derhen?" spurgte ræven. "Jeg skal til Rom og være pave," sagde hanen. "Ja, så skal du det," sagde ræven. "Men hvad er det ellers for godt folk, du har med dig?" "Åh," sagde hanen, "der er nu hønen, det er min kone.
Hun skal være pavinde. Musene er vores heste, og spurven det er vores stuepige. Kragen er vores kokkepige, og ravnen er bryggerspige. Det er sandelig en stor familie, sagde reven, og flot kørende er I. Men der er vel lang vej til Rom. Vil I ikke komme indenfor og få lidt at leve af, inden I drager videre? Jo, tak den som byder, sagde han, og så spankulerede den ind i revens hule med hele sit selskab. Da de var kommet indenfor, bad reven, om ikke de ville synge lidt for ham, inden de tog for sig af retterne. Han var straks parat, og den gav sig til at gale for fuld hals. Nu æder jeg dig, sagde reven, og som sagt så gjort. Nu måtte alle de andre også lade deres stemmer høre. Hønen kavlede, musene pep, kragen gol og ravnen skreg. Og hver gang en af dem var færdig, åd reven den. Til sidst kom turen til spurven, men den gjorde sig kostbar. Den kunne umuligt synge, sagde den, uden at der var et vindue åbent. Ja, den glæde kan jeg såmen gerne gøre dig, sagde reven, og så lukkede den vinduet lidt på klem. Pst, sagde spurven, ud af vinduet for den, og væk var den. Og det er den, der har fortalt hele historien. Billedlotteri. Rulleskøjter. Rulleskøjter. Togvogn. Togvogn. Lokomotiv. Lokomotiv. Skorsten. Skorsten. Hjul. Hjul. Butthorn. Butthorn. Ret. Ret. Sæde. Sæde. Hammer. Hammer. Søm. Søm. Hul. Hul. Boremaskine. Boremaskine. Sæbekassebil. Sæbekassebil. Motorbriller. Motorbriller. Bil. Bil. Motorhandsker. Motorhandsker. De løber på rulleskøjter. De løber på rulleskøjter. Hun laver et kagetog. Hun laver et kagetog. Han borer et hul. Han borer et hul.
Han bygger en sæbekassebil. Han bygger en sæbekassebil.